Ja, men vi skal ud og gå en lille bitte tur, fordi at jeg skal have lavet lidt video. Og vi starter med at gå ned ad trapperne og ind ned forbi Smøgen, hvis vi kommer om i gågaden der. Forbi den bitte kvinde, der sætter spejler sig derom og så om til Brisen. Og vi har nogle mennesker fra vores klub til at stå nede til at tømme den. Og så går vi videre om i gågaden til springvandet derom. Og så op til Maren. Og jeg har snakket med vagtselskabet. De har lov, at nok vente på, at de kommer. Vi skal gerne være oppe i Maren 10 minutter i. Der skal jeg lave lidt ekstra optagelse deroppe, så får det hele til at passe. Kom ind, der var lige... Tændt lys fra gadens lygtepæt, forandrer byen fuldt og glæd. Snart byen langsomt går til ro, snart er findet i grønste ro. Snart byen langsomt går til ro, snart er findet i grønste ro. Den er fundet i Rom i 1550, og man mener, det er en hellenistisk sammenfigur, som kan dateres helt tilbage til 300 år før Kristus. Bassinet, det er Trække, billedhugger fra Firenze, der har lavet den. Og den, vi har her, det er en af mange kopier, der står rundt i verden. Bassinet her er identisk med den, som er på den originale. Som den originale, og som vi skal se lidt senere, kan vi se, så er vores svin en til ønskebrønd. Det skete i 2010, hvis jeg husker rigtigt. Og indtil nu er der kommet lige knap 12.000 i ønskebrøndet. Vi plejer at vise, hvordan man kan ønske i ønskebrønden her, med en lille sang. En mønt på svines tunge, giver håb for kraft fremdunge. Jo, du kan ønske, hvad du vil, ned blot på trynen og sig til. Måske dit ønske opfyldt bliver, vi giver dog ingen garantier. Måske dit ønske opfyldt bliver, vi giver dog ingen garantier. Nu ved vi i hvert fald, at der er 4 kroner i, når I tømmer det. Og en ting mere, jeg kan godt lide at sige, det er faktisk sådan, at vi giver egentlig garantier. Og der er nogen, der får ønsket opfyldt. Hvis ikke det er jeres ønske, så er der nogle kræftramte børn, der får et ønske opfyldt. Så der er garanti. Ja, altså nogen i den der stadigvæk, der er. Har I ingen handske på? Vi skal ikke lønne mig. Der er altid nogen, der har ved at sige, at vi skal lige have fingrene ned rundt, og han skal sætte den af igen.
Det kan der ikke til det henne. Han skriver på at have fingre ned i kulæren. Nu er han. Han var med ude tømmen. Der var med han jo dernede. Jamen, nogen skal jo. Jamen, det er han. Jeg prøver at se. Er der hul i bunden på det? Ja, det er så. Der er noget. Skal de eksporteres ned i banken? Jeg har en sæd i mange, så jeg kan godt nå. Så skal du have alt skidt med også. Jamen, det gør jeg glad. Ja, så er du måske godt, så det gør jo rent, når du kommer hjem. Den er skudt af på parkeringspladsen i København. Og den stod her flot og elegant og blev indviet i 1986. Og stod så flot og ud til 99. Ej, det passer, så blev den indviet en gang til. Og det var der en mand, der slog en traktor i stykker med en hammer. Og det man prøver at reparere den, det kunne ikke lade sig gøre. Så man støbe helt nye, for alle de form, de ligger stadigvæk over på den kongelige parkeringsplads. Så de kunne lade sig gøre og lave en ny. Og det var jo godt for det, og den blev så indviet igen i 9. Det er jo vores byvåben, og Holstebro er jo en af Danmarks ældste købsteder. Og den er i hvert fald dateret tilbage til 1280 omkring. Første gang Holstebro er nævnt. Og så i 1500, der blev der lavet et byvåben. Og det var en ridder, en kronet ridder. Det er næsten næsten et byvåben, som Jørgen sagde for lidt siden. Et udtryk, hvis du kigger på dagen, hvor han står, så er det næsten et byvåben, som Jørgen sagde. Ja, det skal være flot på varmen. Ifølge Bjørn Nørgaard, beklager herrer, ifølge Bjørn Nørgaard, så har vi det, der er det allervigtigste, det ligger her i midten. Det er vulva. Det er kvinden, altså det er kvindens kønsorgan, hvorfra at livet, det stråler som en spiral. Og dernede, der lå fliste som firkanter. Går vi op til den anden, så ligger de som cirkler. Her, hvis man nu følger fuglen herude til højre, så kan I se, at vi nok aldrig har lagt mærke til, når vi er over den. Og her der ligger flisen som en spiral. Men ifølge Bjørn Nørgaard kvinder, så er I det vigtigste i samfundet. Det vidste de godt. Det er den gerne, han også har en anden. Der stod nemlig til vores skoleøj. Det kan man nemlig ikke med hjem, hvad den der var i. Det blev bare pludselig inden, så smidt ud. Så blev de afleveret på skoleøj. Det passer mig godt. Ja, så 3 minutter, det er da bedre end min arbejde køber. Ja, det Kære Alberto Geometti er kunstneren på den. Hun er skabt i 1942, så hun er ved at være en ældre dame. Vi havde en meget modig borgmester og kommunaldirektør, der i 1965 brugte den formidable sum af 210.000 kroner for at købe kunstværk. De fik et tilskud fra Carlsbergfondet på 90.000. Men hvorfor var det nu, de var modige? Det var de af 2 årsager. Dels havde de lige glemt at spørge byrådet om lov,
og I satte helt til økonomiudvalget om at bruge 210.000. Næst så var det valgår i 1965, og det var nok noget modigt at gå ud og bruge så mange penge, så man skulle genvælges. Derfor blev hun gennem af vejen. Byrådet så et billede. De troede, at det var en kopi, eller sådan en model, de så de troede, de sagde ja til at købe en 4 meter høj skulptur. Og så kom der det her. Nej, overhovedet. Så Holstebro-borgerne, de lavede madpakker og sok for at hun tage på. Men man må sige, at hun har en eller anden hjernefigur, for hun har ikke taget på. Det var sjovt, fordi der var en af hendes søskende, der blev solgt på auktion over i England, sådan for noget, der svarer til omkring 500 millioner danske kroner. Så var spørgsmålet, da hun kom tilbage, hvad nu? Skulle Maren ind og stå på museum, eller hvad skulle hun? Men der var hun blevet så populær i Holstebro, hun sagde, selvfølgelig skal hun ikke det. Hun skulle jo stå her blandt folk, som hun altid har gjort. Og så har man lavet den her fine beskyttelsesboks, som vi skal se om lidt. Så fra at være kvinde på kære og ved en Maren over vogn, så er nu pige og lift. O Maren, vi tager vare, vor kvinde dyrebar, som dråben af kultur i alt, som eventyr vi får fortalt. Du kvinde, som på kære står, i sang du vores hyldes for. Du kvinde, som på kære står, i sang du vores hyldes for. Albertus bronzekvinde, du er vor kunstveninde. Hver dag så går du op og ned, som livet i almindelighed. Du kvinde, som på kære står, i sang du vores hyldes for. Du kvinde, som på kære står, i sang du vores hyldes for. Godnat, Albertus kvinde, i tåges dy forsvinde, i sikkerhed i nattens ly. Godnat til alle i vor by. Du kvinde, som på kære står, i sang du vores hyldes for. Du kvinde, som på kære står, i sang du vores hyldes for. Ja, det kan vi. Albertus kvinde, i tåges dy forsvinde, i sikkerhed i nattens ly. Godnat til alle i vor by. Snart byen langsomt går til ro. Snart er det nat i Holstebro. Snart byen langsomt går til ro. Snart er det nat i Holstebro.